Jeg vil give en kort introduktion til, hvad differentialregning egentlig handler om, og hvad det bruges til. Lad os se på det her eksempel, hvor vi kører i bil fra Odense til Aarhus. Det er en tur på ca. 144 km. Og hvis vi er 2 timer om at køre turen, ja, så har gennemsnitsfarten været 72 km i timen. Men nu har hastigheden jo nok ikke været den samme hele vejen. Så et mere nuanceret billede på turen kan vi få ved at kigge på afstanden som funktion af tiden. Altså den kørte afstand som funktion af tiden. Så her har vi et koordinatsystem, hvor første aksen det er tiden, antal minutter, der er kørt. Og anden aksen det er antal kilometer, der er kørt. Så vi starter altså her ved 0 minutter og 0 kilometer i Odense. Og så ender vi ved 120 minutter og 144 km i Aarhus. Og undervejs så er kørselen altså beskrevet ved den her graf. Der må man se, at grafen den har forskellig hældning. Se, der er nogle steder, hvor grafen er stort set vandret. Det må betyde, at der har været en pause eller måske en kø, fordi bilen har ikke flyttet sig i tidsrum her og her. Og der, hvor grafen er stejlest, det må være udtryk for, at bilen har kørt hurtigst. Og hvis vi nu gerne vil sige noget om den øjeblikkelige hastighed på forskellige tidspunkter af turen, det kunne fx være, at vi ville være interesseret i, om fartgrænserne var overholdt. Ja, den øjeblikkelige hastighed, det er jo den, som man kan aflæse på sit speedometer hele tiden. Men vi kan faktisk også godt sige noget om den øjeblikkelige hastighed ved at kigge på grafen, som vi kiggede på her. Fordi der, hvor grafen er stejl, stejlheden er jo et udtryk for, hvor hurtigt vi har kørt. Så hvis nu vi måler på det sted, hvor grafen er stejlest, det må være her. Der kan vi prøve at måle hældningen. Jeg forlænger lige lidt her. Jeg lægger det, der hedder en tangent ind over. En tangent, den tangerer grafen, den ligner grafen meget lokalt. Og den her linje har en hældning på 2,5, og enheden må være kilometer per minut. Og det svarer faktisk til 150 km i timen, så vi har altså ikke helt overholdt fartgrænserne. Så det er altså noget om, at den øjeblikkelige hastighed, det er faktisk det, som vi vil sige er differentialkvotienten. Lad os se på et andet eksempel. Den her graf beskriver væksten af en solsikke. På første aksen har vi antal dage, og på anden aksen har vi solsikkens højde i centimeter. Og vi kan altså aflæse, at på dag 30 er solsikken 104 cm høj. Og det kan vi jo gøre på mange andre dage også, finde ud af, hvor høj den er. Men hvis nu vi er interesseret i, hvor hurtigt den vokser, og hvor hurtigt den vokser hver dag. Man kan kalde det den øjeblikkelige væksthastighed. Ligesom vi før så på den øjeblikkelige hastighed ved bilkørsel, svarende til det speedometeret viser, så kunne man jo også sige, jamen, hvor hurtigt vokser solsikken på forskellige tidspunkter. Vi kan se, at det ikke lige hurtigt, fordi grafen er jo ikke lige stejl. Og væksthastigheden, det er simpelthen, hvor stejl grafen er. Ligesom før ved bilkørsel. Så vi skal altså måle, hvor stejl er grafen, hvis vi gerne vil vide, hvor hurtigt vokser solsikken på dag 30. Ja, så skal vi faktisk se, hvor stejl er grafen lige her på dag nummer 30. Og det gør man helt konkret ved at tegne tangenten. Og tangenten er en ret linje, som tangerer grafen lige præcis i punktet her, hvor x er lig med 30. Og hvis nu jeg zoomer lidt ind på det her punkt, så kan vi se, at jo længere jeg zoomer ind, jo mere kommer tangenten og grafen til at ligne hinanden. Man kan næsten ikke skelne dem her. Og det var altså et udtryk for, at tangenten, den meget lokalt i det her punkt, der ligner den funktionen, grafen. Jeg zoomer lige ud igen. Sådan. Så nu skal vi altså finde hældningen af tangenten, fordi det er så et udtryk for væksthastigheden. Og i det her tilfælde, der kan vi
beregnet, at hældningen af tangenten er 5,6, og det betyder altså, at lige præcis på dag nummer 30, der vokser solsikken med hastigheden 5,6 cm per dag. Og det er altså den øjeblikkelige hastighed. Hvis vi nu kigger på andre dage, kan vi se her, på dag nummer 40, der vokser den med hastigheden 5,5 cm. Og vi kan se, jo længere vi kommer frem, jo langsommere går det. Og solsikken, den når sådan set sin maksimum højde, og så bliver væksten meget lav, og til sidst så bliver den næsten nul. Ja. Så væksthastighed, det er altså hældningen af tangenten. Og vi vil også kalde et andet ord for væksthastighed, det er faktisk differentialkvotient og tangenthældning. Så det er noget af det, vi vil beskæftige os med. Det sidste eksempel handler om at optimere en hønsegård. Forestiller mig, at jeg har 50 meter hegn, som jeg skal bruge til at lave en hønsegård. Og hegnet skal jeg bruge på tre sider, fordi den sidste side det er op ad en mur. Så jeg har kun brug for hegn på tre af siderne. Men spørgsmålet er så, hvordan skal jeg lave hønsegården, så arealet bliver størst muligt? Jeg kan jo lave en meget bred hønsegård, som så ikke bliver så lang, eller jeg kan lave en lang hønsegård, som så ikke bliver så bred. Men jeg vil gerne have det størst mulige areal. Så nu jeg siger, at bredden er x, og jeg har 50 meter hegn, så er der 50 minus 2x tilbage til længden. Arealet af hønsegården må så være længde gange bredde, altså x gange 50 minus 2x. Og den funktion kigger jeg på i GeoGebra. Her har jeg tegnet grafen for arealfunktionen, og på første aksen har jeg bredden af hønsehuset, altså det jeg kaldte x, og på anden aksen er så arealet. Så jeg kan se, at arealet er altså ikke det samme. Det er ikke ligegyldigt, om man laver et hønsehus, der ikke er særlig bredt her, så er arealet ikke så højt. Og hvis man vælger et hønsehus, der er lidt bredere, så bliver arealet større. Men på den anden side kan det også blive for bredt. Fordi hvis man laver et meget bredt hønsehus, ja, så bliver arealet mindre igen. Og den bedste løsning, den optimale løsning, den der svarer til, at hønsehuset eller at hønsegården får det største areal, jamen det må jo være her, hvor grafen er højst, det grafpunkt, hvor funktionsværdien er størst. Det er altså maksimum. Og det er jo samtidig det sted, hvor tangenten til grafen er vandret, altså hvor hældningen er 0. Så det svarer altså til, at vi skal vælge at bygge indhegningen sådan, at bredden er 12,5 meter. Så det viser altså, at man kan bruge, at tangenthældningen hænger sammen med at finde et maksimum for funktionen. Så differentialregning, det handler om tangenthældning i bund og grund. Differentialkvotient er det samme som tangenthældning. Og når man skal finde et maksimum eller et minimum for en funktion, jamen så viser det sig, at det er der, hvor tangenten har hældningen 0, hvor der er vandret tangent. Og hvis man skal finde væksthastigheder, sådan som vi skulle med eksemplet med solsikkevæksten, jamen så er tangenthældningen det samme som væksthastigheden. Så differentialregning handler altså i bund og grund om tangenter og tangenthældning.